Amen. Amen, amen. Okay. Skal jeg end vandre? Ordet vandre, det er jo et specielt ord. Det er ikke bare sådan at gå en tur. Når man vandrer, så har man en periode i sit liv, så har man en tid i sit liv, så har man oplevelser i sit liv, så er der noget, man lægger mærke til, så er man på vej et eller andet sted hen, så oplever man nogle ting. Og der er i Bibelen faktisk så mange skriftsteder, da jeg læste det her, jeg har 10 siders tætskrevne A4 her, om ord med vandring i Bibelen, om at vandre. Der findes 500 ord cirka omkring det at gå, og så findes der det begreb, jeg taler om her i dag, at vandre. At vandre bevidst, at vandre sundt og stærkt. Der findes over 100 skriftsteder omkring det. Jeg har ikke sådan tænkt over det før, da jeg læser salme 23 her. Skal jeg end vandre? Der står ikke, skal jeg end gå? Nej, der står, skal jeg end vandre? Fordi når man vandrer, så lever man. Og det første skriftsted i Bibelen, det er jo, eller fra første Mosebog, der står der, om Herren, han vandrede i haven sammen med Adam og Eva. Og der står i det sidste skriftsted, eller det 21. kapitel i Bibelen, i Johannes åbenbaring, der står der, at folkeslagene skal vandre i Herrens lys. Så det er nogle meget, meget stærke ord, der går igennem. Og midt i det hele, der kan du bare tage i 1. Johannes 2:6, hvor der står, den som siger, han vandrer i ham, er også skyldig at vandre, som han vandrede. Så hele tiden så har du det der begreb, at vandre sammen med Herren. At vandre. Hvis jeg spørger jer her i dag, hvad betyder det for dig? Eller kender du nogle skriftsteder? Kender du nogle ord fra Bibelen om at vandre? Så er der uden tvivl hurtigt noget, der kommer frem. Kan I huske nogle af skriftstederne om at vandre? Nå, det kan I ikke. Hvad med kærlighed? Skal man vandre i kærlighed? Hvad med tro? Vandre i tro. Ja. Hvad med kundskab? Og så videre, og så videre. Masser af skriftsteder, som vi har i vores hukommelse sikkert, som vi måske ikke tænker på, fordi det er sådan et biord at vandre. Men det er det, jeg bare gerne lige vil dele lidt med jer her i dag. For det betyder faktisk, at ikke bare at forblive, ikke at forlade sig på, ikke bare at være nærværende, det betyder også at fortsætte, det betyder at udholde, det betyder at overleve, det betyder, at jeg ændrer ikke på værdierne i mit liv. Og det betyder at blive på sporet, blive på det spor, der er lagt. En anden betydning er, det betyder at bevæge sig fremad, det betyder at gøre fremgang, at udnytte muligheder, at leve og at administrere sit liv, at leve, have en ret adfærd og opføre sig sådan som Kristus han levede, vandre i hans liv, ikke vandre efter kødet. Så sådan kan du måske forstå efterhånden, at det med at vandre, det er kolossalt vigtigt at vandre ret for Herrens ansigt. Vil du gerne det? Har jeg nogen her, der gerne vil det? Forstår du livet, at vandring med Herren, det er ikke en statisk, det er ikke et stå stille, det er ikke et øjeblik, det er ikke bare lige at være her og blive her og få det så trygt og så godt og sikkert som overhovedet muligt, hvilket meget af vort liv går ud på, det er, bare jeg kan komme til ro, bare jeg kan få fred, bare jeg kan stå stille, bare det kan blive som det altid har været, bare jeg kan blive ved med at være det sted og gøre det og være det og så videre og udføre det. Og så kommer Guds ord og siger, nej, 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 lille ven, dit liv, det er en vandring. Dit liv skal være en vandring, for at det kan udfolde sig, for at det kan leves ret, for at du kan få det ud af livet, som Gud ønsker, du skal. Menighederne skal ikke være statiske institutioner. Menigheder skal være på vandring. Kristne fællesskaber skal bevæge sig. Prædikanter skal bevæge sig. Medlemmerne skal bevæge sig. De troende skal bevæge sig. Faktisk skal alle mennesker have et kald over deres liv. Ikke at stå stille, men hele tiden at bevæge sig. Hvis du tager Jesu eksempel, de år han levede her på jorden, har du lagt mærke til, hvor der står, hvordan han vandrede og vandrede og vandrede fra den ene by til den anden, til den tredje, til den fjerde. Hele tiden var Jesus under vandring. Jeg synes, han skulle have blevet et sted, bygge sig en kæmpe, stor, flot kirke, et stort menighedscenter, og så skulle han bare have blevet der og blive en magtperson og blive sådan en, nej,
Nej, halleluja for det. Han vandrede. Han mødte de spedalske der, hvor de var. Han mødte de lamme der, hvor de var. Han mødte de farisæiske farisæer der, hvor de var. Han mødte de kloge, han mødte de mindre kloge. Han mødte barnet, han mødte den ensomme. Han mødte de gamle. Jesus var hele tiden i forandring. Ikke at han ikke var den samme person, men han var hele tiden i bevægelse. Han forandrede sig hele tiden. Og jeg ved ikke, hvordan du har det som dansker. Åh, vi vil så gerne være trygge, vi vil være sikre, vi vil være her. Vi vil have det forsikret, indtil vi skal hjem til Herren, eller indtil vi skal ned i jorden, eller hvor vi skal hen. Vi skal bare have sikret os på alle mulige måder, at ting ikke forandrer sig. Og nu er jeg en lidt moden herre her, og derfor så er det lidt udfordrende for mig selv at tale om det og indse det her, at der er bare forandring på vej i mit liv, der er forandring på vej i dit liv, der er forandring på vej i kirken. Der er forandring på vej i dit liv, Jørgen. Der er forandring på vej i ja, nu kan jeg pege alle sammen ud, fordi I kommer til at face, I kommer til at møde forandring. I de her tider, hvor vi er på online bøn, både den her i menigheden her, jeg også i en anden online setting, online bedemøder, og alle vegne, hvor jeg snakker med folk, jeg beder, så siger folk, der kommer til at ske noget nyt. Der kommer til at ske en forandring. Der er nogen, der siger, vi skal tilbage til det, det var før. Ja, jeg tror ikke, det bliver sådan. Der er mange, mange ting, der bliver forandret. Min kone, hun sidder og bliver lidt urolig nu her, fordi vi kan godt lide det trygge og det sikre, og det kan jeg sådan set også godt lide. Åh, vi kan godt lide det. Vi ved, hvordan tingene bevæger sig, hvordan tingene de går hen, og hvordan vi klarer morgendagen og klarer næste år, og så videre, så videre. Vi ved ikke, nej, kan vi ikke bare slappe af og blive her og nyde her og være her og gøre her? Og Herren, han siger, kom med mig. Gå med mig. Der er en forandring på vej. Og så kan du slå op på et dansk vandrelag og så se, hvad de siger om vandringer. Og det er så gjort. Det at vandre, det er faktisk ret betydningsfuldt. Vi skal ud og gå tur i dag, har vi lovet hinanden. Lene skal ud og gå tur og sagde, jeg bliver nødt til at gå med, for jeg skal tale om vandring i dag. Okay. 6 livsvigtige fordele ved at vandre. 1. Hjernen. Den bliver mere skarp. Du får en bedre hukommelse. Du får øget kreativitet. Vidste du det? Du skal gå hjem i dag, Kasper. Helt til hvad? Ikke fordi du ikke er kreativ nok, og ikke fordi du er god nok til at huske, og ikke fordi du er skarp nok, men jeg kan høre på dig, du vil gerne have mere. Okay. Og så kom jeg i tanker, når jeg tænkte på sådan en vandringsmand, så slog jeg lige op Paul Reichardt. Det er I unge, I ved ikke, hvem Paul Reichardt er. Det er en klassisk skuespiller. Han er for længst. Han er for forhåbentlig hjemme hos herren. Men han var sådan en vagabond, der vandrede. Og så tog jeg lige klikket ind på, og så den her lille smule film med Paul Reichardt, der vandrer. Er det dus med himlens fugle og skovens grønne træer? Og så vandrer han der, han synger, han er så glad, han er så fri, han er bare naturens søn. Og du kan bare mærke på ham, når du bare ser på ham og oplever, det strømmer ud af hans liv. Han er på vandring, og han oplever livet, han oplever glæden. Han ved ikke, hvad der sker næste efter. Han ved ikke, hvor han får mad henne. Han ved ikke, hvem han besøger næste, men han er glad, han er lykkelig. Han vandrer sådan en trosvandring ud i det uvisse. Nøjagtigt ligesom Abraham, der står om Abraham i Hebræerbrevet, det efter kapitel, der står der om Abraham, han adlød Gud, og han drog ud uden at vide, hvor han kom hen. Han er de troendes far. Så Paul Rikker, han går der. Nå, men der er en, der inviterer ham ind på en mælkemad, og der er en, der inviterer ham ind til at mælke køerne lidt, og så får han lidt mælk der, og så går han videre, og så er der en hestevogn, så kan han blive kørt med den hestevogn et stykke vej. Og han er glad og glad og glad. Er du dus med himlens fugle? Amen. Er du dus med Herren? Er vi dus med Herren? Vil vi vandre sammen med ham, så hjernen den bliver mere skarp, bedre hukommelse og øget kreativitet. Er der nogen, der vil have forbøn for det i dag? Det får du ikke, du skal ud og gå. Og så er der det med vægten, det er nummer 2. Du taber overflødige kilo, når du vandrer. Selv ved lavt tempo forbrænder du fedt. Og det er ikke nødvendigt, at du løber. Nej, du skal bare gå. Bare vandre. Hvad siger det til os om? Åndeligt talt.
Ja, det taler om at komme af med kødet. Der er noget, der hænger. Og her taler vi om det der med at hænge ved verden, ikke? Og hænge ved det gamle liv, og hænge ved de gamle vaner og sådan noget. Så når vi vandrer, og vandrer sammen med Herren, så er der noget, der falder af os. Halleluja. Hvis du vandrer din egen vandring, går din egen vej, går med vennerne og går med alle dem, du dit kød sympatiserer med, så bliver du tung efterhånden. Syndebyrden, kødbyrden, det bliver tungt efterhånden. Men når du vandrer på Herrens vej, vandrer sammen med Guds folk, så vil du tabe noget vægt. Noget dødvægt i Jesu navn. Så hjernen, den bliver frisk. Vægten, den bliver normal. Og en tredje ting, psyken. Du føler dig gladere. Positiv ændring af hjernens kemi. Tænk dig, bare det at vandre, så begynder hjernens kemi ligesom at... Er det rigtig sygeplejerske? Ja, det siger hun. Så demente mennesker, de vandrer ikke så meget udover på plejegang og på plejehjemmes gang, måske. Nej, du skal vandre, og så bliver din hjerne, der sker et eller andet der. Og det har noget at gøre med, at din sjæl, din psyke, ved du hvad, sammen med Jesus, der trives den. Hos Jesus. I kan godt høre, jeg er inde i den der rytme, men de gamle sange, ikke? Hos Jesus, der trives min sjæl så usigeligt vel. Det kan ej forklares, det kan kun erfares, hvor særligt der er hos Jesus. Du sang med, Lene. Du sang med på de gamle sange. Lad være at grine af mig mere. Hun kan jo godt lide den selv. Så er der det med ledene. Ledene. Albueledene, knæledene, hofteledene osv. Når du vandrer, så skåner du led og kroppen i modsætning til, når du løber. Fordi der er det sådan nogle stød, du giver kroppen, når du løber. Ja, jeg har ikke noget imod, at du løber. Jeg har selv løbet en gang, dengang jeg var lidt yngre. 10 km hver dag. Det gør jeg ikke mere. Men det her, det handler lidt om at være besindig. Det handler lidt om at være forpasselig. Det handler lidt om ikke at overbelaste sig. Det er en erkendelse hos os alle sammen, og bør være det, der er nogle svage punkter i vores liv. Og dem skal vi være bevidst om. Amen. Nej, jeg er svag på det område der. Det vil jeg ikke finde mig i. Og så bliver du aggressiv i stedet for at være besindig og sige mit temperament, eller jeg udsætter mig for det, eller jeg udsætter mig for det, eller jeg falder for den fristelse. Nej, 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 nej. Vær bevidst om din svaghed, om at du ikke bliver overbelastet, og så kan du blive styrket efterhånden. Så kan du blive stærk efterhånden, også på det område, der i dag er svagt. Taler jeg til nogen her i dag? Har vi svage områder i vores karakter, i vores sind, i vores tanker, i vores krop, i vores adfærd? Vi har svage områder. Og der skal vi simpelthen være besindige, så vi ikke udsætter os. Led mig ikke i fristelse. Det får pludselig betydning. Giv jer høre på det her forresten. Et par stykker mere, der er fordel ved at vandre. Knoglerne. Du stimulerer kroppen. Du styrker den. Og du må gerne gå i kuperet terræn. Nej, jeg vil kun gå ned ad bakke. Nej, du skal også gå op ad bakke. Du skal også lave nogle sving, og du skal også igennem noget krat. Du skal gå i sand. Da jeg var soldat, og jeg var befalingsmandstræning, der skulle vi løbe mange kilometer i sand. Åh, hvor var det tungt. Nej, hvor var vi seje. Vi klarede det. Vi skulle det. Og så op igennem tjørn, og så op igennem glitterne, og så dit og dat, ikke? Og det er, knoglerne, de bliver rigtig stimuleret i kuperet terræn. Det her, det er trosprøverne. Kære ven, du kommer ikke udenom trosprøverne. Nej, det gør man ikke, siger Ellen Grete. Og det er rigtigt. Du kommer ikke udenom dem, og det kan hun tale med om. Du kommer ikke udenom dem. Og hvad gør trosprøverne? De skaber aflejre og guld i dit liv. Så din vandring med Herren, den er ikke bare ned ad bakke. Det er ikke bare, hvad hedder sådan noget, nemt og lige ud af landevejen. Der er velsignelser i lange baner. Amen. Og der er prøvelser i lange baner. Og du styrkes, og du modnes, og du bliver en kraftfuld, stærk kristen, halleluja, fordi dine knogler, dine åndelige knogler bliver stimuleret, og du kommer til at stå stærkt i stormen. Hvad venter der os foran os?
Hvad venter der verden? Hvad venter der os i tiden? Ja, godt nok mange, mange usikre momenter. Der er meget, der er uafklaret, og der er meget, der bliver mere og mere uafklaret. Men vores tro, den er blevet prøvet, og vi ved, vi kan stå også i prøvelser og kampe. Vi ved, vi kan stå igennem der, hvor det bliver svært og vanskeligt. Der, hvor der ingen penge er til at betale regninger. Der, hvor sygdommen melder sig. Amen. Du kan komme til at stå igennem. Du har de små prøvelser. Lidt større prøvelser, lidt større prøvelser, lidt større prøvelser. Den prøvede tro er mere værd end det forgængelige guld. Amen. Den sidste ting, som vandring er godt i forhold til dansk vandrelag, som jeg så kobler lidt bibelundervisning på. Det er da meget godt, de kommer med punkterne for mig, ikke? Jeg behøver ikke selv at grave det frem. Altså, dansk vandrelag, de er pludselig kommet med i en gudstjeneste her. Tak for det, venner, hvor I end er henne. Ja, for det streames det her. Det kan være, de følger med. Det er hjertet. Det er blodtryk, og dit kolesteroltal, det falder. Ja. Så jeg skal ud og vandre. Blodtrykket skal lidt ned, og det skal kolesteroltallet også. Det kan lidt medicin hjælpe os til. Men vandring kan i den grad hjælpe. Hvad har det med det åndelige liv at gøre? Jeg tror, det har noget at gøre med det der, at vi skal være sunde i ånden. Fra dit indre skal der rinde strømme af levende vand. At du opbygger dit liv igennem bøn i ånden. Der er nogen af jer, der ikke ved, hvad det er for noget. Du kan bede med forstanden, og det skal du gøre. Du kender dit fadervor, og du skal bede dit fadervor, fordi det er så rig en bøn. Og den er fuld af krudt, den er fuld af substans, den er fuld af mening. Så bed endelig dit fadervor, og find ud af, hvor mange rige punkter, der er i dit fadervor. Men der er også længsler i vores hjerter, som kan være større end det, vores tanke, end vores sind kan udtænke. Og hvis du så kender Jesus, og har taget imod den hellige ånd i dit hjerte, og har taget imod ånden inden i dig, så er det en person, du har fået. Det er ikke en atmosfære, det er ikke en stemning. Du har taget imod en person. Helligånden hedder han. Sig lige til din side, men helligånden bor i dig. Helligånden bor i dig. Og helligånden kan tale, helligånden kan høre, helligånden kan føle, helligånden har kraft, helligånd og så videre, så videre. Alt det, der ligger i den helligånd, som er den talsmand, som Jesus sendte, da Jesus for til himmels, så sendte han den helligånd, som ikke bare går rundt ned på Galileas veje, som Jesus han gør, men som kommer ind i den troendes liv. Og det vil sige, at den helligånd er overalt i dit og i mit liv, og den helligånd kan tale til dig på nordjysk og på spansk, og den helligånd kan tale til dig på alle mulige andre sprog, men den helligånd har også et individuelt bønnesprog til dig, som hedder tungetale. Og det vil sige, du lader ånden i dit indre få lov til at bruge dit taleorgan, til at bruge dit sind og dine tanker og dine følelser. Du lader ånden i dit indre, så kommer du til at sige, nu skal jeg bare lige demonstrere det kort for dig, fordi det er ikke særlig mystisk, det er ikke ekstatisk, det er ikke noget anderledes, det er noget, jeg siger til den hellige ånd. Hellige ånd, vil du godt bede igennem mig? Det som Gud han vil, jeg skal bede. Det som Helligånden ønsker, jeg skal bede, vil du godt bede det igennem mig? Og nogle gange, så får jeg klarhed over, hvad det er, jeg har bedt. Og andre gange, så ved jeg ikke, hvad det er, jeg har bedt. Eller jeg får det at vide langt senere hen. Nå, det var det, du bad den dag, hvor du var i sådan en nød. Hvor du nærmest græd. Eller du var måske også et andet øjeblik, hvor du var så glad. Du vidste ikke, hvorfor du var så glad, da du bad ved den helligånds hjælp. Du var så glad, og så fandt du ud af, det var fordi, der var noget godt, der var på vej til dig, som du ikke vidste om, men som kom til dig senere hen. Halleluja. Hvor mange af jer beder i den hellige ånd? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, bliv endelig ved med det. Bibelen siger, at du opbygger dig selv på din højhellige tro. Se det her, det er hjertet, der styrkes ved nåden. Det er hjertets, det indre liv i dig, der bliver sundt og der bliver stærkt. Så min bøn lige nu, den kunne være sådan her. Shitaro toko brista brishokonda. Ila rabahator rukodebidjo toribilinje shokadamo. Estorondi dar vidya kabahasa. Amen. Det er ikke noget, jeg har fundet på.
Det er ikke noget, jeg har lært, men det er noget, ånden i mig kan bede igennem. Og hvad jeg har sagt, det ved jeg ikke helt præcist. Gud ved det, og Gud kan virke igennem det, og Gud kan få det til at komme til at ske, det jeg har bedt lige nu her. Amen. Jeg er glad for, at vi streamer det her. For det er ikke spor mystisk, det med den hellige ånd. Vi har brug for så meget af Guds ånd. Må den blive udgydt over alt kød. Må den blive udgydt over det her materialistiske, humanistiske land. Det over vores kirker, som er åndsforladte, rigtig, rigtig mange af dem, som det går op i teologi og lære og undervisning, management osv. Vi skal have den hellige ånd tilbage i kirken. Vi skal have det helligåndens liv, vi skal have nådegaverne tilbage, kraftige gerninger, helbrede de syge, uddrive de onde ånder, og så videre, og så videre. Vandre sammen med Herren. Halleluja. Så det her, det leder til nye erkendelser, det er at vandre rent fysisk, rent menneskeligt, men også åndeligt, ikke mindst. Der står i Bibelen, at fysisk træning er godt for noget, men den åndelige træning, det giver skifter, der sker nu her. Når vi går ind i det åndelige, det har meget, meget større gavn. Nye erkendelser og dybere indsigt, specielt under livsforandringstider. Vi udfordrer vanetænkning. Vi udfordrer det, der hedder plejer. Vi udfordrer vores sind og sjæl. Det er en proces, sundhed og liv. Amen. Er der med på den vej? Er der med på den vandring? Det er meget, meget herligt at læse skriften i Apostlenes Gerninger. Du har det i 19 og i kapitel 24, hvor der står, de talte ondt om vejen, da de talte om disciplene. De talte om vejen, dem der fulgte vejen, dem der gik på vejen. Så de første kristne, hør hvad jeg siger, de første kristne, det var dem på vejen. Det var ikke dem hen i kirken. Det var ikke dem hen i synagogen. Det var ikke dem, der sad stille og roligt. Det var dem, der var på vej. Det var dem, der bevægede sig. Det var dem, der flyttede sig. Det var dem, der gik. Halleluja. Så de blev kaldt dem på vejen. Og hvad kalder Jesus sig selv? Hvad siger Jesus om sig selv, Annie? Jesus han siger, jeg er. Jeg er ikke præsten hen i kirken. Det kunne han godt have været, men det var han ikke. Han var rabbiner, ja, men nej, han var hele tiden på vandring, hele tiden på vejen. Kære lille ven, ung som gammel, mand, kvinde, vi skal være i bevægelse, syg, gammel, sund, stærk, rask, rig, fattig. Uanset hvem, vi er på vej fra A til B. Vi er på vej fra B til C, eller hvad vi nu er. Vi er hele tiden på vandring, i vækst, i udvikling. Ære være Jesu mægtige navn. Så er vi på vej, det håber vi er. Ellers standset op. Nej, det der med at være på vejen. Jeg bliver utryg, jeg bliver usikker. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg bliver uviden, jeg er bange. Jeg er forvirret. Lille mig. Ja. Ja. Det er et troskridt. Ja. Det er en viljesbeslutning. Ja. Det er handling, du skal vise her. Er vi en trosbevægelse? Da vi startede den her menighed for 25-30 år siden, der kom vi ud af noget, der hed trosbevægelsen. Trosbevægelsen. I modsætning til så mange andre kirker, der havde nogle andre navne. Og det tyder på, det betød noget, Ole, at vi bevægede os i noget tro. Vi vidste ikke, hvor vi var på vej hen. Vi vidste ikke, om der var ikke så mange, der kunne lide os. Vi vidste ikke rigtigt, hvad der skulle ske. Men vi holdt lidt bibelskole her i Aalborg, nede i Simons fabrik. Han havde et ledigt kantinlokale, og der var vi 25-30 mennesker. Der var lidt rabiate, lidt radikale, lidt vilde, lidt modige, lidt unge, lidt gamle, lidt. Bare vi ville noget nyt med Jesus. Vi ville bevæge os. Og så bevægede vi os derfra, og så kom vi ud til et andet firma, der hed Duelco. Det ligger ude i Skalborg. Og de havde sådan et kontorlokale, der kunne vi være 100 mennesker. Så flyttede vi derud, og der var vi lige så vilde. Og der begyndte vi så også at blive lidt mere institutionelle. Og fik dannet lidt, og fik noget ældstebrødre, og sådan lidt styr på nogle ting.
Og så fik vi købt en ejendom inde i Adelgade, inde i byen. Og så kom vi herud. Så vi har været lidt i bevægelse. Og jeg ved ikke, hvor vi ender hen. Er vi ved at stagnere? Nej, siger Kasper. Okay, det er jeg glad for. Skal vi sætte os ned? Nej, det skal vi da ikke. Vi skal være i bevægelse. Vi skal være i bevægelse. Ved I hvad? En af kirkesamfundslederne... Hvor meget tid har jeg, Kasper? En af kirkesamfundslederne herhjemme, han skrev en beretning om... Jeg vil ikke nævne, hvad det er for et kirkesamfund. Dejligt kirkesamfund i øvrigt, men jeg vil ikke nævne det her. Men han skrev lidt om udviklingen fra da de startede for et par hundrede år siden. Og så til i dag. Og det var vældig interessant at se, hvad den leder han sagde. Han sagde, det er ikke kirken, som har en mission. Det var sådan, vi startede. Det var sådan, det er ikke kirken, som har en mission. Det er ikke kirken, som har en mission. Det er missionen, som har en kirke. Forstår I den? Det er ikke kirken, som har en mission. Vi har en mission. Lena Harbo, hun sidder dernede, missionær til Afrika, der er sendt ud her fra menigheden. Og nu er de hjemme på en periode her, og så videre. Og vi er glade for, at vi har en mission i Afrika. Vi er glade for, at vi støtter en mission i Afrika. Vi er glade for, at vi støtter en mission på Grønland. Vi støtter en mission alle mulige andre steder, hvor vi har haft missionære udsendter. Ja, korttidsmissionærer og så videre. Jeg har været 50 forskellige lande udsendte menigheden her, igennem den tid, jeg har været præst her. Ja, det er ikke så lidt, vel? Nordkorea, til Haiti, til Malawi i Sydafrika, til Hviderusland, nogle tunge, besværlige steder, men herlige steder at blive sendt hen til. Det var ikke ligefrem Hawaii, jeg blev sendt til. Okay, men hey, hør her. Det er ikke kirken, som har en mission i grunden. Det er missionen, som har en kirke. Ruben, kan du fange det? Hvad? Det er missionen, som har... Altså, pastor Kasper, han er missionsleder. Lederrådet, det er en missionsråd. Ja, vi er det ældste råd. Vi leder en lille kirke her. Nej. Nu vender vi det om. Nu er det et paradigmeskifte, vi snakker om her. Og det kunne gælde alle mulige andre kirker, som er blevet så satte og institutionaliseret og organiseret, og hvad ved jeg. Man, er der ikke... Nå. Nej, vi er missionsbevægelse. Der har en kirke, der hedder AMC. Og der har nogle udsendinger, der har måske en skole, eller der har noget arbejde, der har noget nødhjælp, der har en café, eller hvad det nu kan være. Vi er en missionsbevægelse. Hvor mange siger amen til det? Amen. Nej, jeg vil være medlem af en pæn kirke. Ja, det kan du godt få. Det kan du godt finde. At blive medlem af en pæn kirke, hvor du kommer og giver dit bidrag og tjener med. Men det er ikke det, Gud vil med dig og dit liv. Hør, hvad jeg siger. Gud, han vil, du skal være med i en bevægelse. En vandringsbevægelse. Bare prøv at... Nu er jeg ikke ude efter nogen som sådan, men det kan godt lyde som... Men det må I undskylde mig så. Jeg er lidt outspoken her i dag. Pinsevækkelsen. Blev til en pinsebevægelse. Blev til en pinsekirke. Og er i dag til mosaik. Hvad er mosaik? Ja, for mig at se, der er det sådan et glasvindue. Det er sådan en ramme, der er nogle farver, det er forskellige glas. Det er meget stationært. Og kære venner i mosaik, jeg er selv medlem af mosaik, Kasper er det, menigheden her er det. Så er det ikke fordi på den måde. Men alligevel så er det jo sigende, at det hele starter med vækkelse, bliver til en bevægelse, som bliver til en kirke, og som så bliver til noget mosaik. Jeg kommer fra en kirke, der hedder Apostolsk Kirke, der er jeg vokset op. Og det var en apostolsk bevægelse. Fra Wales. Ja. Det var en meget speciel kirke. Og lederne, Dan and Jones Williams, som startede den bevægelse sammen med nogle andre. Ved du, hvad de gjorde? Der i 20'erne og i 30'erne. De rejste verden tyndt. Kunne du forestille dig, Kasper, i 20'erne og 30'erne at flyve til Australien og New Zealand og Amerika for at starte et nyt med, eller sejle hen over Atlanten flere gange? Jeg ved ikke, hvor de fik pengene fra, men altså, de brændte bare for sagen. Startede kirke i Nigeria og i Sydamerika og i Australien, New Zealand og USA. Det var en bevægelse. Det var en bevægelse. Og så blev det til en kirke. Apostolsk kirke. Og de to gutter, de døde næsten af det, da de hørte, at nu skulle man til at strukturere og organisere.
Nu skulle man til virkelig at planlægge, hvordan man kunne holde sammen på alt det her. Hvordan man kunne, og jeg mener ikke, man skal være anarkistisk og i uorden og sådan noget. Men der er godt nok et stykke vej fra åndens orden og åndens liv, og så til herover, hvor det bliver mennesker, der bestemmer. Demokrati, menneskeråd, menneskestyring. Og det var det, den her kirkeleder, som jeg nævnte først til at begynde med. Han startede med at fortælle om, at missionen har en kirke. Og da jeg så læste hele beretningen om, hvordan det ender i dag, så er det menighedsråd, så er det demokrati, så er det styring, så er det foreningsdannelse, så er det flertalsbeslutninger osv. osv. Og jeg er ikke så sært, at det har svundet ind samtidig med, at det er gået fra, at vi var en missionsbevægelse, til at blive en organisation, et system. Kommer det jeg overhovedet ved det her, det ved jeg ikke, om det interesserer jer. Men jeg synes, det er spændende at få lov til at opleve det, og nu skal jeg snart slutte. Opleve det, som skriften taler om. Vi skal vandre. Israels folk fra Egypten og ud i frihed, fra sted til sted til sted. Nu skal vi bryde op. Jamen, vi har da lige slået lejr her. Vi har lige bestemt, at det er dejligt at være. Her er en dejlig sø, og her er noget dejligt vand. Her midt i ørkenen, her kan vi da blive. Moses sagde nej. Skystøtten og ildstøtten er på vej. Amen. Skystøtten og ildstøtten, som de skulle lade sig lede af, den var simpelthen ved at bevæge sig. Så nu må vi bryde op, og de bryder op. Åh, skal vi nu pakke det hele sammen igen? Skal vi nu rode det hele sammen igen? Nu var vi lige kommet i orden med det. Vi havde lige fået campingvognen indrettet og forteltet, og det hele det var ligesom stillet op, og vi har fået sat spisebordet op, og mor var i gang med at lave noget mad ude på grillen. Åh nej, skal vi nu til at bryde op? Jeg mindes Jørgen og Merethes dejlige campingvogn op i Rødhus. Og den har han så droppet, fordi han skal til Afrika. Han har brudt op. Er det ikke rigtigt? Han brød op, fordi jeg skal ikke sidde heroppe i Rødhus og hygge mig i mit flotte fortelt. Det var det flotteste i hele byen. Og det flotteste camp i morgen, det var det lækkert sted, super. Nej, jeg skal til Afrika. Jeg skal ud og missionere. Så jeg bryder op. Halleluja. Så vi vandrer, vi vandrer, vi vandrer, vi vandrer. Og de vandrede fremad i Israels folk. Hen til det land, de skulle indtage i Jesu navn. Ja, Abraham, ligesom adlød, brød op og drog til et sted, som han skulle få i eje. Og han drog afsted, uden at vide, hvor han kom hen. Der er noget rigere foran os. Der er mere at få. Der er mere at få. Hvis vi vil gå, er der mere at få. Skal vi lave en sang på det? Der er mere at få, Jakob. Der er mere at få, Nuno. Der er mere for Benjamin. Der er for den unge generation her så meget nyt land at indtage. Ja, lige et øjeblik. Jeg skal lige gøre færdig. Så du må simpelthen bevæge dig. Du må bevæge dig sammen med Herren altså. Og der vil jeg bare slutte af med de her ord fra. Om Enoch. Hvad gjorde han? Enoch vandrede med Gud. Det er første Mosebog, det, nu skal jeg lige se efter. Hvor er det nu derhen? Det er 15. kapitel, hvis nok. Skidt nu også med det. Enoch vandrede med Gud, og var ikke mere. Han står omtalt i Judas brev også som profeten. Enoch, han levede 65 år. Og så levede han, vandrede med Gud i 300 år. Ah, sikkert nogle gamle myter. Hey, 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 stop af. Det er Bibelen, vi snakker om. Det er ikke myter. Bibelordet. De prædiker bibelordet. Vi er ikke bange for at prædike bibelordet, på trods af menneskers erfaringer, menneskers traditioner, menneskers tænkning og videnskab, hvad den siger. Enoch vandrede med Gud. Og jeg er sikker på, at du og jeg, når vi vandrer med Gud, så vil der være så meget livskraft og så meget sundhed i os, så vi kan vandre med Gud lige så længe, han vil have, at vi skal have det. For på et eller andet tidspunkt, så siger Gud til Noah, eller til Enoch, vil du være Enoch? Hvorfor skal jeg komme ned og vandre sammen med dig? Kunne du ikke tænke dig at komme op og vandre sammen med mig? Amen. Så Herren vandrede med ham her på jorden i 300 år. Og så sagde han, nu lad os nu komme hjem til himlens lyse sale, i stedet for at rende rundt hernede hele tiden. Okay, så Enoch vandrede med Gud. Åh, Ole, skal vi ikke ind i den dimension? Lis, skal vi ikke ind i den dimension?
Uffe, skal vi ikke ind i den dimension og vandre med Gud? Vandre med Gud. Og det betyder ikke, at vi bliver fejlfri. Det betyder ikke, at vi ikke kommer til at lave fejl. Det betyder ikke, at vi ikke kommer til kort ind imellem. Det betyder ikke, at vi tager nogle dårlige beslutninger ind imellem. Men vores hjertets beslutning, vores hele mål og hensigt i det her liv, jeg vil vandre med Gud. I mit køkken, på min arbejdsplads, i trafikken. Jeg vil vandre med Gud i kirken. Jeg vil vandre med Gud alle vegne. Jeg vil vandre med Gud til selskaber. Jeg vil vandre med Gud til bryllupper. Jeg vil vandre med Gud til begravelser. Jeg vil have Gud med mig. Vandre, det var ikke vandre sammen. Det var vandre med. Det var vandre med. Det er vandre med Gud. Halleluja. Johannesbrevet, det første Johannesbrevet, det taler om, at vi er barn af Gud. Og så står der, at vi kan også være tjenere for Gud. Og så står der også om, Jesus han siger et sted, jeg vil ikke længere kalde jer tjenere, men jeg vil kalde jer venner. Ved du hvad? Det er en vidunderlig gradsvurdering til dig og mig. Og alligevel så er det det samme. Jeg er stadigvæk et Guds barn. Men jeg er også en Guds tjener. Men jeg er godt nok på vej til at være en ven med Gud. Og det sidste, det er et nyt niveau for mig. Og det kan være et nyt niveau for dig. Oplev lidt af det. Tænk at vandre med Gud. Og så tale med Gud. Gud, jeg kan godt lide den bil der. Hvad synes du? Gud, hvad synes du om vores hus? Skal vi sælge det? Gud, hvad synes du om, det? Gud, hvad har du i tanke? Samtale med Gud. Er det ikke det venner, de gør? Vil du være Guds ven? Vil du være Guds ven? Så er det med at inddrage Gud i vores liv, i vores dagligdag, i vores tid, i vores færden, i vores alt, hvad vi har med at gøre. Herren, og det har ikke noget med alder at gøre det her. Det har noget med at være i et tillidsforhold til Gud. Samuel, hvor gammel var han? Gud kom og talte med ham. Den unge mand. Den gamle Eli, han sad der. Og Samuel, han var tro over for den gamle Eli. Og Eli, han kendte Gud og Guds vej. Men Samuel, han havde mere åbenbarelse. Frederik, du har åbenbarelse over dit liv. Og andre unge her, Nono og andre unge her, åbenbarelse over deres liv. Vandre med Gud. Man kan blive ven med Gud i en tidlig alder. Amen. Man kan blive ven med Gud i en tidlig alder. Vi er børn af Gud. Vi er barn. Jeg er barn af Gud. Og jeg er en tjener for Gud. Amen. Og den fase, den er absolut nødvendig. Også at kende til. Jeg på mit ledertræningskursus, der har jeg noget, der hedder servant leadership. Det tjenende lederskab. Du må tjene. Du må tjene. Jesus, han vaskede disciplinens fødder. Vi kan ikke bare sidde på platformen eller bare stå på en konference. Vi må også være sammen med mennesker i det daglige, i det enkle, i det naturlige, i opvasken, alle vejen. Amen. Halleluja. Vi skal være tjenende, men samtidig så kan vi også vokse ind i sådan et dybere tillidsforhold til Gud. I'm a friend of God. Det er der en sang, der hedder Tone. I'm a friend of God. Vi kan den sikkert ikke, men der er en, der hedder det i hvert fald. Jeg er Guds ven. Jeg er Guds ven. Er der nogen, der gerne vil være ven med Gud? Jeg tror, det er et forpligtende forhold. Jeg tror, det er et forhold, der kræver også mere samvær med ham. Så jer, der vil det, I må gerne rejse jer op. Så beder vi lige kort for det. I Jesu navn. Kan vi bede lidt i ånden først? Jesu. Jeto rotonia la bashan kona rebenentare. Chando rotoria blashe tele kedando. Barn af Gud, tjener for Gud, ven med Gud. Mi mamma ha solo che te tondi a robara panto retonia la manda. Sherre vede che tutto retonia la bassa nana ma. Pa dir hoia, va tel frit. Repora caso robaccio non ho manto retonia la mascia nende. Entro tonia sicheto ribili mascia nere danance. Nendre tonia la bascia nere verende. C'è Cristo rotonia la maso. Isha la vroche imenio lo conende. Ebre gioni velo d'ore va la bascia. E ravarandoli bella gassion caravarande. Sendre tonia la bascia nananda. Fai a tagarai fordi du lad i non come over os. Du lad os come in i det der flow af den helion.
i vores kirker, i vores menigheder, at vi ikke skal stagnere fra historien, hvad den sagde, om den er ung eller gammel, men få lov at leve og vandre med dig. Vandre i nye dimensioner, i et nyt nært forhold til dig. Vandre i lydhørhed, vandre i lydighed, vandre i samtale, vandre i at føle dit nærvær, vandre i den kærlighedsrelation, der er til dig. Vandre i den kraftdimension, der er i dig. Jesus Kristus, jeg priser dig for over fællesskabet her, og enhver, der står op, jeg også dem, der sidder ned. Lad venskab, dyrt og dybt venskab komme. Jesus, du gav dit blod. Jeg takker dig for Kasper og Ole og Ejner og Svend og lederskabet og lovsanger og Maja og dem alle sammen, ledere, medarbejdere og forbedere. Tak, fordi de skal komme ind i denne vidunderlige dimension, som jeg selv ønsker det at begære det. Et venskab med dig, Gud, hvor vi taler med dig. Åh, hvor du spørger os, hvad skal jeg gøre med Sodoma og Gomorra? Hvad skal jeg gøre? Der går vi ind i en forbøn for landet og for byen. Og der kører du vores bøn, og du gør et værk igennem vores bøn. Du har jo givet os magt og autoritet over hele fjendens hær. Og han skal ikke gøre os nogen skade. Jeg takker dig for en mægtig nyt niveau af autoritet. Kommer ind i tjenesten. Kommer ind i fællesskabet her. Kommer ind i lovsang og i forbøn og i forkyndelse. Og alt, hvad vi gør her i Jesu mægtige navn, vi velsigner hinanden. Vi takker dig, Jesus. Bare lige 2 minutters tungetalebøn igen i Jesu navn.